så lige om lidt, så kommer Isabella. Og I kan se, at Annemette, hun spiser hø. Og I må huske at like alle mine film ude på YouTube med mine to kaniner, Isabella og Annemette. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og endda, hvis I liker dem helt op på 1 million like, eller på 2 millioner like, eller 3 millioner like, eller helt op på 1000 millioner like, eller 2000 millioner like, eller 3000 millioner like, eller 4000 millioner like, så vil jeg også blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det.